Det var flot, William. Det var flot. Så, går du hen til mor så? Går du hen til mor? Går du hen til mor? Hov. Gå hen til far, William. Papa, nu har jeg det. Kom. Kom, William. Oj, det går flot. Flot, flot, William. Så, prøv at gå hen til mor. Gå hen til mor. Så William, vent lige om, William, på smil. Hey, E.T. phone home. E.T. phone home. Så, og så E.T. phone home. William, E.T.